og velkommen til Elias og Chili. I dag er det den 19. december. Ja, og så skal vi spise nogle her White Cap Mushroom Chilier. Og så det er jo jul, så vi skal have fyldt lidt op med sterillys. Og det er frosne chilier, så vi skal skylder dem ikke. Men og de er cirka lige så stærke som habanero. Ja, det er nok. Jeg elsker at lege med ild. På snød. Nå. Men skal vi komme i gang? Ja. De er frosne, så de er sådan også lidt slatne. Lugter det stærk? Det er nok, ja. Altså, der står på hjemmesiden fra 50 til 150.000 skål. Ja, så, men det er, den skulle ikke være så stærk alligevel heller. Men altså, det må vi jo se efter, om den er. Og klar. 1, 2, 3. Hvad er fint? Det er stærk. Shit. Det er stærk. Jeg var nede over. Den var meget god. December deroppe. Shit! Den er sygt, den er stærk. Den kommer også virkelig intens. Dum, dum, dum. Dum, dum. Husk at like og subscribe med en gang. Ja, vi ses næste gang.